Jordbakkeskolen består af tre matrikler. Der er Skærbæk-afdelingen, som ligger selvfølgelig nede i Skærbæk, så er Tavle-afdelingen, som ligger i Tavle, og så har vi faktisk også et tilbud hen ved Elbohallen, som her klubben eller ungdomsmiljøet. Så vi er egentlig tre matrikler. Vi er cirka 950 elever fordelt på de her. Altså skolen tager jo halvdelen, mere end halvdelen i Tavle, hvor det er 650, og så resten i Skærbæk. Og så kan man så gå om efteråret hen i klubben i Elbohallen. Når børnene de har gået 6 år i skolen i Skærbæk, så bliver de samlet i 7. 8. 9. på Tavle skole. Og det synes vi også, det er godt, fordi så får man nogle nye kammerater og en ny udvikling. Det specielle ved 7. 8. 9. eller overbygningen, som vi kalder den i Tavle, det er jo, at vi har linjer. Og de linjer, vi i øjeblikket tilbyder, når man går fra 6. til 7. klasse, det er idrætslinjen, det er den internationale linje og naturfaglige linje. De linjer er et forsøg på at tilbyde børnene nogle interesselinjer, som de vil vælge ind til. Vi lægger meget stor vægt på, at børnene trives, og de har en faglig udvikling. Vi ligger centralt i Tavle og Skærbæk, og er derfor et godt kommunetilbud til vores børn, eller vores elever, som kommer herfra. Og vi synes, det er nogle rigtig, rigtig dejlige børn. I skolen, der synes vi, at de virkelig arbejder seriøst, og de bestiller noget. Vi har nogle rigtig dygtige lærere, som arbejder på de to mål, vi har, trivsel og læring. Hver dag, der er de udfordrer det hele tiden, det miljø, der er, der skaber den bedst mulige skole. Og det synes vi, det klarer vi godt. Vi har også et elevråd, som er elevernes indgangsvinkel til demokrati. Det er jo rigtig vigtigt, at man bruger det elevråd. En af de væsentlige parametre, det er også børnenes forældre, som vi hele tiden skal samarbejde med for at komme i mål. Vi håber på, at ryget omkring vores skole, det er sådan, man med stolthed kan fortælle, at vi går på Fjordbakkeskolen. Det er en rigtig god skole.